Et godt alternativ til de her forskellige videoredigeringsværktøjer, der er et videoredigeringsværktøj, der hedder Lightworks. Og Lightworks, det kan man finde inde på hjemmesiden www.lwks.com. Det er et videoredigeringsprogram, som man kan hente gratis. Og hvis man går ind under produkter, eller products, compare versions, så kan man se, hvad man får med i den gratis version, Lightworks Free Version. Og der er nogle forskellige features, som man får med i Free Version her. Det man også kan se, det er, at man kan med Lightworks, der kan man kun eksportere i MP4-format til Vimeo eller til YouTube. Og så til Lightworks Archives. Og det vil sige, at man har ikke alle mulige muligheder for at eksportere i forskellige formater, AVI og sådan noget. Det skal man have pro-versionen, men man kan i hvert fald godt lave nogle YouTube-videoer, som man kan lægge ud på YouTube, hvis det er. Men man kan hente Lightworks gratis, og så kan man jo prøve ligesom at sætte sig lidt ind i det som en start, og det fungerer så udmærket. Jeg vil lave en lille vejledning om, hvordan man bruger Lightworks, den gratis version, senere. Hej.